Søren Lindberg Jensen fra CrossFit Copenhagen, doing a qualifier workout one with throwdown and thrusters and thrusters. Jeg har den. So it's a men's bar with a 10 kilos plates on each side. Jeg har den. Jeg har styr på den. Bare stille dig klar. Bare skru op, Monse. Okay, så kører vi. Ja, ja.